Musiner. Lidt til nyt og lær. Til Sjælland, til Finland, til Sjælland. Selv et navn. Selv i København. Min navn! Kan vi gå hjem hos mig? Alle sammen. Er det det, du tænker på, når jeg filmer til YouTube? Ja. Ej, stop, side, hvor du må putte den på YouTube. Ej, side, hvor du tavlig. Ej, må vi se videoen? Ej, side, stop, seriøst. Der er mange række. Ej, side, stop, seriøst. Hvor du tavlig. Only see T-Rex der. Fuck, hvor er du pattefri. Ej, og dig, Mia. Only see T-Rex. Hvad sker der, mand? Nå, Frida. Du sagde, at du gerne ville være med i MGP 2015. Det vil jeg jo altid. Jeg har så sangen liggende på mit lager. På dit lager. Simpelthen. Det er jo helt klart, fordi jeg er bare... Ej, jeg tror, du rører ud med første hug. Jeg tror, du får 0 stemmer. Nej. Jeg får 500 stemmer.